Hej og velkommen tilbage til en helt ny video på min kanal. Jeg vil lige starte med at sige, og det her har jeg sagt et par videoer før, at jeg altså snart er på 1500 subscribers, og derfor vil jeg bare lige tage muligheden for at sige, at hvis I ikke allerede er subscribet, så skynd jer ned og gør den røde subscribe-knap grå lige med det samme og tryk på klokken, fordi så får I en notifikation hver gang jeg lægger en video op. Og det er altså rigtig praktisk, specielt hvis I følger med i den her serie. Så jeg håber, I vil gå ned og gøre det, fordi vi rammer altså snart 1500 subscribers. Lyder det ikke helt vildt? Jeg synes, det er helt vildt i hvert fald. Hvad hedder det? Vi skal videre med den her main mission. Det var noget med Justin var taget hen for at besøge sin bedstefar. Det var bare sådan helt forfærdeligt. Hvis I ikke har set den video, så gå da lige ind og se den. Det var den forrige episode. Og så må I ellers bare nyde den her video. Hej Alex. Hør her, før vi tager til Fear Groove for at finde ud af mere om ham, John Sandman, så bør vi finde ud af, hvor Linda er. Måske kan vi finde nogle spor, hvis vi kigger her omkring. Ja da, det kan vi da sagtens. Hvor skal vi lede? Er jo egentlig bare spørgsmålet. Fordi vi skal jo lige finde nogle ledetråde. Og er der nogen af dem? Linda, hvor er du smuttet hen? Vi kan ikke... Jo, deroppe ligger der en ledetråd. Skal lige op og se den? Der er også nogle ledetråd her. Hvad er det? Oj, en bogside. Ej, det er jo spændende. Og hvad er det her? Et par briller. Hvad kan vi bruge en bogside og et par briller til? Det er jo lige spørgsmålet. Og så leder jeg efter spor. Yes. Betingelse opfyldt. Hvad fandt vi mere? En mobiltelefon. Hold da op, det er da godt nok nogle ting, vi har fundet. Det var lige lidt lettere, end jeg havde troet. Det er så underligt. Præcis som hvis Linda tog afsted af sin egen fri vilje, ville hun nok ikke have efterladt sine briller og sin mobiltelefon. Og hvad er det, du har der? En side fra en bog? Og prøv at se ikke her, det er fra Peter Pan. Vent, det er Lindas yndlingsbog. Det lykkedes mig at få tændt telefonen. Lad os få tjekket sms'erne. Okay, i det seneste stod der: mød mig bag stallen i aften kl. 17, så vil du få sandheden at vide. Kom alene. Var det ikke bag stallen, at vi fandt Lindas ejendel? Der er ingen oplysninger om afsenderen, men vi kunne prøve at ringe til nummeret og se, hvem der tager den. Vil du gøre det? Telefonen er på bordet ved siden af dig. Hvem er Linda? Og hvor? Der. Telefonen er der. Åh nej, jeg hader at snakke i telefon, så der er det ikke så godt. Ja, du taler med butleren Godfrey. Hvem taler med? Hallo? Godfrey? Det giver jo ikke nogen mening. Okay, fint. Godfrey, det er jo butleren. Var det Godfrey? Ja, han må tydeligvis have noget med det at gøre. Underligt. Vil man tage hen og tale med ham? Måske er det bare en misforståelse. Det håber jeg da virkelig. Butleren Godfrey. Ja, så der er noget med en bil her. Hvad sker der her? Det er Godfrey. Frøken, hvad er der? Jeg har travlt, hvis du forstår. Hvad? Ringede du til mig fra Lindas telefon? Det må have været en misforståelse, forstår du? Jeg kan virkelig ikke blive og sludre. Det kan jeg ikke. Farvel, frøken. Nej. Alex, hvad gør vi? Han gik uden at svare på dine spørgsmål. Det bliver mere og mere mistænkeligt. Du tror, at Lindas ting og siden fra bogen kan være starten på et spor? Hey, det kan da godt være. Du er klog, Kaja. Måske vil sporet føre os til Linda. Du skulle tage og følge det. Gud. Lad os da prøve det. Det er lidt spændende det her, fordi Godfrey, det er jo, hvad hedder hun, Bagnessens butler. Okay, hun har bare efterladt en hel bog af Peter Pan. Det kan være, vi kan læse den, når vi har samlet alle sammen ind, men vi skal lige finde ud af, hvor Linda er. At vide sandheden. Vide sandheden om hvad? Hvad er det, der er så hemmeligt? Jeg forstår det ikke, men det virker virkelig spændende det her. Men det ser ud som om, vi er på rette vej. Den fører jo bare hen til slottet, gør den ikke? Spændende. Ja, direkte op til slottet. Ej, skal vi så løbe hele vejen tilbage og sige, at hun er på slottet, eller hvordan? Gud. Alex. Vent, plejer hun ikke at stå? Alex, du kan ikke bare ryk dig. Altså, hvor er du henne? Alex, hvor er du henne? Står du stadig... Nå, okay, hun står stadig derhenne, hvor vi fandt Godfrey. Hun har simpelthen slet ikke engang rykket sig. Hvad er du bare for en, Alex? Jeg kan se, at sporet ender ved slottet. Er det så der, hun er? På slottet? De giver slet ikke nogen mening, hvis du spørger mig. Hvad? Ja, det er rigtigt, der har været rygter om en pige i tårnet, der græd. Men det kunne være, ved du, hende? Ved du hvad, jeg er nødt til at løbe nogle ærner, men det her er virkelig god båndoptager. Hvorfor rider du ikke op på slottet og venter, indtil gråden starter? Og prøver at optage det på bånd, så kan vi lytte til det sammen og prøve at finde ud af, hvad stemmen er. Jo, lad os skynde os op på slottet. Okay, sådan der. Vi er på slottet, og så skal vi bare lytte. Kan vi høre en, der græder? Kunne I høre nogen, der græder? Fordi det kunne jeg altså ikke. Det er lidt underligt. Alex, jeg ved ikke, om det bare er mig, der har dårlige ører, men du må altså lige høre, om du kan høre gråd på det her bånd. Fordi det kunne jeg ikke selv i hvert fald. Hørte du noget? Fik du det på bånd? Lad mig høre. Det er Lindas stemme, det er jeg helt sikker på. Godfrey må holde en indespærret
i slottet af en eller anden grund. Du er nødt til at fortælle baronessen om det. Hun må lukke os ind på slottet. Baronessen er ude ved vingården. Rid derover og tale med hende. Er hun ikke lige der? Hun er lige der. Okay, fair nok. Nå, baronesse. Undskyld mig, hvad behar? Jeg lader ikke nogen komme ind. Du ved ikke, hvad du taler om, lille pige. Hvad der sker på slottet angår ikke dig. Og du skal holde dine små bekymringer for dig selv. Ellers sker der måske også noget rigtig ubehageligt med dig. Okay, baronesse. Det er alligevel rimelig slemt. Men det lader ikke til, at hun vil snakke mere med os. Men hvad? Jeg tror, det er på tide for dig at tage på en rejse og lære druiderne på denne ø at kende. Vær klar til rejsen i morgen. Jeg møder dig her. Det bliver rigtig spændende. Det bliver desværre ikke i den her episode. Men vi har en mission mere, hvilket vil sige lækkert. Det er altid lækkert med missioner. Det er så dog ikke hovedmissionen. Men det er fint nok. Vi har også en mission på Southhoof. Den tror jeg, vi tager til sidst. Fordi det følelse, vi har kæmpet lidt med, det har vi svært for det bedre. Hestene er stukket af fra stallen. De er ude på marken foran hovedbygningen og spiser vindruer. Bare gå derhen og find dem, klap dem, og så vil de følge dig tilbage til stallen. Rid tæt dem på dem, ellers vil de stikke af igen. What? Kan I se det der? 300 XP! Jeg har aldrig set så mange XP. Hvad sker der? Så løber vi lige bag dig. Du løber lige igennem Alex. Det skal du sørge med også have lov til. Jeg havde aldrig forventet en mission med 300 XP. Jeg har ellers bare tænkt, ja, det gør vi på et eller andet tidspunkt. Det er fint. Det går nok. Men 300 XP. Det er altså, hvad man kalder rigtig lækkert. Det er lidt som om de der to tøser, de følger lidt efter mig. Altså, det skal de også have lov til. Jeg er chatband, så jeg kan ikke rigtig skrive så meget. Så skal vi lige have dig derind, så får vi 300 XP. What? Lad mig få 300 XP, du. Jeg vil ikke tro, min egen øjne kommer i level. Du har fundet dem alle sammen og taget dem tilbage til standen. Godt glad, Kaja. Yes! Yes, prøv at se. Så er vi i level 12. 11. Ja, vi er i level 11. Fail. Så skal vi bare... Ja, det er lækkert, det her. Vent, er der en mission mere? Er det baronessen, der vil... Nej, hvad? Hvor er det? Jo, det er baronessen, der vil snakke med mig. Hvad så, baronesse? Kære Kaja, jeg kan måske redde nogle af mine stakkels vindruer. Jeg har lige fået en meget interessant besked fra min søn Aaron fra Jovik-rådet. Han har lige fundet ud af, at de serienummer, som du fandt, er registreret som stjålne varer. Du skal ride hen til herr Campbell og sige til ham, at jeg, baronessen i Silverglade, vil vise ham, hvad der er hvad og ødelægge hans forretning i hele verden, hvis han ikke øjeblikkeligt stopper med at bore på Everwinds marker. 250 XP! Det her, det er den bedste episode, jeg nogensinde laver. Det kan jeg da godt fornemme. Vi har selvfølgelig ikke lige styr på Justin og Linda, men derudover så er der altså bare XP. Jeg vil bare rigtig gerne i level 12, fordi så løser vi op for et nyt sted. Og det er så det, jeg ved. Jeg ved ikke så meget andet, men det er altså monsterlækkert, det her. Uha, det er så lækkert. Herr Campbell, du har stjålet varer alt muligt. Du lukker det ned nu. Hvad er du nu her igen og tror mig? Du gør mig virkelig vred, lille pige. Okay, dit onde lille barn, du vinder igen, men kun for nu. Jeg ved, at du må være en fejltagelse med serienummerne, men jeg kan ikke lade baronessen ødelægge mit ry. Sig til hende, at jeg ikke stopper med boringerne indtil videre, indtil jeg har fundet ud af tingene. Du er virkelig enormt irriterende. Jeg kan slet ikke tro, at mit rygte kan være ødelagt på grund af nogle åndssvage rygter, som et dumt brand har spredt. Ingen burde kunne snyde mig, men det lykkedes dig to gange. Åh, mega meget XP. Jeg er så glad. Det er okay, herr Campbell. Du gør mig lidt glad. For jeg er sikker på, at vi nok skal finde ud af det her nu, når vi har fået svar. Mens vi til de der serienummer. Det er så lækkert. Jeg kunne da ikke være mere glad. Hvad sker der? Det er en kæmpe drejning for den her episode. Baronesse. Give me them XP. Var han vred? Haha, det kan jeg forestille mig. Jeg vil ønske, at jeg kunne have set hans ansigt. Jeg kan høre, at boringerne er stoppet. Godt gået, tøs. Du har sparet mig for en masse problemer. Og muligvis også en masse penge. Tak. Prøv at se. Så er vi allerede et godt stykke inde i level 11. Det gik da monster hurtigt. Og vi har altså fået en mission her i Hollowoods. Og vi har også nogle missioner i landsbyen. Og så er der kommet nye ned i Jarlaheim, men dem gider jeg ikke lave lige nu. Jeg tænker Hollowoods, det er det mest spændende, fordi det er det mest afsides af det hele. Så det gad jeg godt. Så hvis vi går hen til Hollowoods og ser, hvad der er der, så kunne det være lidt lækkert. Jeg har simpelthen fundet herhen, og jeg ved altså ikke lige, hvad vi kan forvente heroppe. Okay, hvem er du helt præcis? Du hedder Sofie. Ny i Valedale, hva? Det er ikke lige fra en metropol, men i det mindste har vi en stald. Den er derovre. Du skulle tage godt over og kigge. Det var forresten hyggeligt at møde dig. Valedale. Yes, det har jeg altså glædet mig til at få nogle missioner hen i Valedale. Og i Fear Groove, det glæder jeg mig altså også til. Hej, Claire. Valedale-stallen.
Hej, så jeg hedder Claire. Har du lyst til et arbejde? Hvis det er tilfældet, er du kommet til det rette sted. Kig på opslagstavlen for at se, hvad jeg behøver hjælp til. Jeg håber, du vil nyde opholdet i Valdal. Denne landsby er måske lille, men den har masser af personlighed. Du er i gang med at opbygge dit omdømme hos Valdal. Endelig, det har jeg glædet mig til. Er der en ridestige her? Ja, det er der da. Vi har en glimrende cross-country-sti her i Valdal. Det er i den østlige dal, og det bliver passet af herr Andersen. Her går skytten. Der er så dejligt meget XP. Og det er altså vildt med. Jeg glæder mig så meget til at komme i level 12 og løse op for... Jeg ved ikke engang, hvad det er, jeg kommer til at løse op for. Jeg kan ikke huske det. Men det bliver i hvert fald spændende, helt klart. Der er godt nok langt op til ham, Andersen. I hvert fald i forhold til, at vi var dernede lige før. Altså, hold da op. Man kommer til Valdal, og så skal man bare helt væk, åbenbart. Men det... Jeg tror umiddelbart, det er okay. Er det ikke bare hen ved Valdals sø? Det tror jeg. Hvor er du, Andersen? Jeg vil lige hoppe ned her. Yes, lækkert. Vi kunne bare tage traileren, men jeg vidste ikke, han var helt herover. Hej her, Andersen. Jamen, goddag, lille dame. Er du kommet for at bruge stien? Det er jeg glad for. Det får mig til at føle, at der er nogen, der sætter pris på mit arbejde her. Haha, afsted. Kom afsted og rid forsigtigt. Det er vanskeligt. Er det det? Hvad er hestens navn? Løb som vinden, mini mystery. Yes. Okay, vi får en masse heste XP, men det er fint. Det er helt okay. Vi skulle have taget Max med, men det gjorde vi ikke. Og sådan er det. Vi havde ikke forventet alt muligt løb overhovedet. Det er altså en meget hyggelig bane. Jeg ved ikke, hvor meget bane der er. Jeg tror måske, at Beduna har vist mig den før, men jeg kan ikke huske, om det var den her, eller om det var en anden, eller hvad det var. Men det er da i hvert fald hyggeligt, og jeg er helt sikker på, at det bliver et vedløb, jeg kan tage fremover. Hvilket betyder en masse XP. Og XP er jo mega lækkert. Specielt nu, hvor jeg er færdig, eller snart færdig med at træne Max op. Så skal jeg begynde at træne Cheryl op, og hun er altså kun i level 2 nu. Så det bliver lækkert med noget bane at løbe på. Det er altså noget af en lang bane, den her. Den tager virkelig lang tid. Jeg håber, at den gemmer på en masse heste XP, til hvis jeg skal tage det med mine andre heste. Fordi det tager et stykke tid at komme igennem. Det lader altså til, vi er ved at være færdige, men vi har så løbet i sådan 2 minutter nu. Jeg ved godt, at for Pinsa stort set tager det samme, men det føles bare mega meget. Hold da lige helt op. Det der er 4 imponerende hesteben, pige. Jeg er imponeret over, hvor godt du gennemførte den bane. Jo tak. Normalt så får man 250 XP. Ja, det er worth. Der skal vi i hvert fald have Max hen. Lad mig lige se, har vi mere at gøre her i Valdal? Nej, det har vi sørme ikke. Jeg vil lige se, er der kommet noget nyt hen i landsbyen? Fordi så er det nok der, vi skal fortsætte lidt forskelligt. Jeg tror, at donerne er færdige med den mission, vi startede på sidste gang. Så den kan vi da lige se, om vi kan få afsluttet. Hej Kyra. Overraskende nok lykkedes det mig at færdiggøre det, og målene fra grovspiden var fantastiske. Jeg er faktisk helt chokeret over, hvor gode de er. Her er Lorettas bestilling. Kan du give hende den? Der er bedre chance for, at hun får den, hvis du tager den frem, end hvis den sendes med posten. Tak. Nu skal jeg fortsætte med arbejdet. Helt klart. Altså, det giver god mening. Var det... Det var vel Loretta, som skulle have bestillingen? Var det ikke? Nå, hun står ikke herhen. Ja, det er Loretta, det her. Er det ikke? Det er så med Loretta. Wow, det er faktisk blevet rigtig godt. Jeg må takke Justin næste gang, jeg ser ham. Han havde ret i, at Donald var en god skrædder. Men Justin er faktisk altid ret. Han er bare fuldstændig perfekt. Det er derfor, at vi er sådan et godt par. Jamen, er de egentlig sammen, eller? Jeg begyndte at tænke på invitationerne, mens du var væk, Kaja. Hvorfor ser du så overrasket ud? Hvad, ville det ikke blive en taberfest, hvis der kun kom 2 mennesker? Selvfølgelig kan det ikke bare være mig og Tane. Du ved, invitation siger alt om, hvilken fest det er. En til tabere, eller en til os Bobcats. Lidt bedre, lidt svartere. Det ville være pinligt for mig, hvis jeg ikke havde passende invitationer. Det skal ikke være kedeligt, som hvis en gammel person har skrevet det, og det skal heller ikke være nørdet eller gammeldags. Det er faktisk ret hårdt at være cool, selvom der kun er få folk, der virkelig fatter det. Du bør være taknemmelig over at få en chance for at hjælpe mig. Det er der ikke mange mennesker, der får chancen for at lære af en mester. Kan du hjælpe mig med at ordne konvolutterne til invitationerne, så de er lige så cool som invitationerne? Mange tak. Jo, men det er vel ikke rigtig noget problem. Det er også svært, hvis der skal være en surprise party, så må folk jo ikke finde ud af det. Okay, lad os skrive et eller andet cool. Nå, jeg skal bare skrive alle sammen. Okay, fedt. Altså, det kan godt være, at hun siger, at det vil være pinligt med kun 2 folk til en fest, ikke? Men 5 folk er jo heller ikke mange. Jeg håber... Ja, det ved jeg ikke helt.
Loretta, det var fint for dig. Wow, fantastisk, Kaja. Det ser ud til, at jeg undervurderer dig. De er virkelig blevet flotte. Vi er der næsten, Kaja. Der er ikke lang tid til, at festen starter. Nu skal vi bare dele invitationerne ud og sørge for, at de bliver leveret til de rigtige mennesker. Vi skal i det hele taget ikke have nogen kedelige mennesker med til festen. Det vil ødelægge alt. Hold da helt op, hvor ville det være pinligt, hvis nogle kedelige tåber hørte om festen og kom. Tagen ville tro, at jeg havde hende. Kan du tage disse invitationer og dele dem ud? Og Kaja, regner med, at du kun inviterer cool mennesker. Jo, ja. Hvem er cool? Jeg synes, de alle sammen er cool, men okay. Har jeg så mulighed for at invitere til alle, og så skal jeg kun vælge dem, der er cool? Ej, det er jo svært. Hvordan ved jeg, hvem der er cool? Er der de fem, som I lavede, eller er der mere end det? Er Josh cool? Jeg synes, Josh er cool. Jeg håber, han er cool. Okay. Han var cool nok, håber jeg. Og der står to bobcats. 100p på, de er cool nok. Nå, vent. De var jo bare en og samme person. Hvem står herover? En bobcat mere. Yes, cool. Sofia, den får du. Og hvad har vi mere? Nej. Er smeden cool? Altså, man kan så sige, smeden hjalp til med at lave nåle. Så Kaja, kalder du det en cool person? Prøver du at ødelægge mit og tage hans liv? Og jeg troede faktisk, du kunne lide mig at tage dig sammen, Kaja. Nu skal vi lave invitationerne om. Konrad, så hjælper du bare med at lave nåle og alt muligt, og så er du slet ikke cool. Jeg er ked af det, Konrad. Gud, hvad er du for en, Loretta? Vidste du godt, at Konrad havde arbejdet med at lave nåle og alt muligt? Og så er han bare ikke cool nok. Jeg er altså ved at blive lidt sur på de bobcats der. Det synes jeg. Hvorfor er Konrad ikke cool? Det forstår jeg slet ikke. Men Josh var cool. Okay, jeg er så forvirret. Jeg kan ikke lide, at jeg skulle gå og vælge, hvem der er cool. Jeg synes, det er en lorterolle, hun har sat mig ind i. Altså, jeg vil overhovedet ikke få en invitation, hvis Konrad ikke måtte. Han er jo den mest cool. Bortset fra, at han ikke har lavet mig nogen hestesko endnu. Og altså. Ja, Josh er mig cool nok. Bobcatsen er selvfølgelig. Jeg er 100% sikker på, at Jenna også må være cool. Hvad med Maya? Er hun cool nok? Jenna, hun er også en bobcat, er hun ikke? Nej, vent. Er hun det? Ej, det ved jeg ikke. Så tør jeg ikke. Der er i hvert fald en bobcat her. Er Maya cool nok? Nej, jeg kan ikke lide det her. Hvorfor skal jeg rende rundt og bestemme, hvem der er cool? Okay, en bobcat mere. Den er vi rimelig sikre på. En bobcat mere. Sådan. Perfekt. Vi mangler kun én mere. Gud, jeg tror ikke Maya, hun er cool. Hun står der, og hun er staldpige. Og Jenna er sikkert heller ikke. Nej, vent. Kan jeg overhovedet give til Jenna? Nej. Og jeg er helt sikker på, at fru Holdsworth ikke er cool. Men hvem kan jeg mere give til? Maya? Hvem? Okay, så det er Konrad. I hvert fald. Og det kan vist ikke være Jenna. Så det er enten Maya, eller ja, det må være Maya, håber jeg. Undskyld. Puh, okay. Maya, hun ville gerne med til den der fest. Puh, ja. Der var jeg altså lidt i tvivl, fordi hun var bare en staldpige. Hun var ikke en bobcat. Hvorfor er Konrad for Holdsworth og ja, okay, de er ikke cool nok. Fedt. Jamen, Loretta, jeg har fået inviteret en masse cool i gåseøjne mennesker. Fedt, tak for hjælpen. Sikkert et godt team ved jer, Kaja. Vi skal sætte noget hyggeligt lys op, og så skal vi lige smykke det lidt til. Det gør vi altså lige hurtigt. Så er der kommet et spøgelse op. Yes. Kan Tane virkelig være bange for det spøgelse? Og Græska. Det føler jeg ikke rigtig er så uhyggeligt. Er det bare sådan en Halloween-party? Og fakler. Det kan vi godt lide. Og så skal vi sætte nogle stearinlys på jorden. Det skal nok blive godt. Det kan jeg faktisk rigtig godt lide. Jeg vil rigtig gerne se det om natten, men altså, der kan jeg ikke rigtig gøre så meget, tænker jeg. Okay, Loretta, er det godt nok for dig? Hvorfor er det helt præcis, vi hjælper dig, Loretta? Mange tak. Hvad synes du så? Er det ikke bare den bedste udsmykning, nogen nogensinde har set, eller hvad? Tak, det er virkelig pænt, der har hjulpet mig. Du har næsten fortjent en invitation til festen. Næsten. Nej, helt ærligt, Kaja, det er en kæmpe katastrofe. Hvad skal jeg gøre? Jeg har et ord til dig. Panik. Jeg har glemt at tage en gave ned ved salen. Hun kan være her hvert øjeblik, og jeg har ikke tid til at ride ned og hente den. Hvordan kan jeg glemme gaven? Det er det værste. Jeg er den værste ven nogensinde. Tror du kan hente den? Er du sikker? Fedt. Hvis du gør det, må du helt sikkert blive til festen. Det har du fortjent. Men kom, hvis det lykkes dig at få hentet gaven hernede i tide. Oh no. Og den var bare ned i salen. Så tager vi vores hurtige outfit på. Hvorfor rider vi rundt på en pony? Det er ikke så godt. Er det så slemt? Vi kan godt nå det, ikke? Prøv lige at se, hvor hurtige vi er. Hvor har du lagt gaven, Loretta? Derhen. Der er gaven. Okay, fedt. Så skal vi skynde os tilbage til Nilmas.
Og vi har altså rigeligt af tid. Don't you even worry. Vi er altså på vej til dig, Loretta, og vi skal have en invitation til den fest. Selvom vi nok er den mindst cool person. Hvad siger du så, Loretta? Vi har fået din gave. Du fandt den. Du er den bedste. Nu skal det helt... Du skal helt sikkert med til festen. Oh, vi skal lige... Ui, der er Tan. Åh, hvad skal der nu? Det er spændende, det her. Juhu, tillykke, Tan. Ha, vil du blive, Kaja? Selvfølgelig vil du det. Det bliver super sjovt. Nu kan du slappe af og have det sjovt. Jamen, ja, fest. Og der danser vi. Hvor er vi bare seje? Ui, hvor er det hyggeligt. Nå, men det var altså så fint, det der. Super, Loretta. Fed fest. Den bedste fest nogensinde. Lige præcis. Du må give mig ret i, at festen var en total succes. Jeg ved ikke, om det virkelig lykkedes mig at skræmme Tagen. Måske lidt. Hun virkede i hvert fald glad og tilfreds. Så tak for din hjælp, Kaja. Nu mangler vi bare den sjove del, eller nej? Vi skal rydde det op efter festen. Vil du ikke være sød og blive og hjælpe mig? Jo, vi skal nok. Det bør heller ikke tage så lang tid. Så har vi ikke flere lys på jorden, og så skal vi bare lige have pakket de sidste kasser sammen. Tak for al din hjælp, Kaja. Jeg kunne ikke have klaret det uden din hjælp. Som tak for din hjælp har jeg en lille gave til dig. Faktisk synes jeg, at det var nok, at du fik lov til at tage med til festen. Men jeg har i hvert fald en ridderhjelm, som jeg ikke vil beholde. Jeg fik den, da jeg bestilte på nye sko, men jeg havde allerede en derhjemme. Så du må gerne få den. Jeg har den nede ved standen. Rid dig ned og mød mig, så kan jeg give dig den. Tak. Så får vi en bobcat-hjelm. Nice. Jeg tænker bare lige, at vi tager det ned, fordi vi har altså stald nede i Moorland. Nå, men Loretta står, hvor hun altid står, så det kan man sige, det er rimelig lækkert. Hey Loretta, vær så god, tak for al din hjælp, og jeg håber, du moder dig meget, lige så meget til festen som mig. Hvis du vil have lige så lækkert tøj som mig, så kan du købe det i Bobcats butik lige ved siden af. Før jeg glemmer det, så tag med de andre Bobcats, hvis du vil. De har sikkert noget, de gerne vil have hjælp til. Og det her er altså den hjælp, vi fik. Vaskeægte Bobcat-hjelm, og jeg tror, vi gemmer den. Eller det gør vi 100%, fordi jeg kan godt lide den. Jeg kommer bare nok ikke til at bruge den sådan super meget. Jeg stiller Mini af, og så skal jeg fat på Max, fordi jeg har altså set, at Sofie vil snakke med os. Og jeg har allerede lige hørt hende viske lidt om, hvad det var, hun ville. Hun vil simpelthen have, at jeg skal prøve den nye Bobcat Elite-bane. Hvilket vil sige, altså det har jeg glædet mig mega meget til. Så yes, lad os lige gøre det, og så gør det på Max, fordi han mangler altså lidt level. Ikke så meget faktisk, vi skal snart begynde at træne lidt på showet, men vi mangler lidt til Max. Hey, jeg fik aldrig præsenteret mig selv, men jeg så dig til Tanes fest. Mit navn er Sofia, og du hedder Kaira, ikke? Ja, jeg talte med Tane og Loretta, og de var begge enige om, at du skulle have lov til at prøve vores nye cross country bane, som tak for al din hjælp til festen. Da du fik en fed ridehjelm af Loretta, og fik lov til at komme med til vores eksklusive fest, så synes jeg, du skulle føle dig ret beæret. Jamen, tak da. Så skal vi endelig prøve Bobcats Elite-banen. Jeg har virkelig bare været misundelig på alle jer, der har skrevet, at I har haft den. Og jeg har bare ikke forstået, hvorfor jeg aldrig fik unlocket den. Men det har jeg da simpelthen fået nu, så nu er jeg endelig et løb mere i Moorland. Det er så lækkert. Men altså, den er egentlig meget lige til. Der er ikke så meget nyt her. Hov, altså, vi fik lige løb ind i noget, men det er lige meget. Sådan, tak for det. Vi klarede løbet. Fantastisk. Vi kunne da ikke være mere end glade. Wow, du er godt nok god. Ikke så fantastisk som mig selvfølgelig, men slet ikke dårlig. Bare sig til, hvis du vil prøve den igen, for denne bane er perfekt til cross-country træning. Jo tak, det er jeg mega glad for. Og Loretta og Tan. Uha, der er altså meget her. Det lader altså til, at vi virkelig er kommet ind på Bobcatsene. Men jeg tænker, at vi gemmer lidt mere af de her missioner til næste gang. For den her gang skal vi altså lige nå hen og tjekke op på hesten. Åh nej, hvad der skete med føllet? Jeg ved virkelig ikke. Den lå bare ned og så rigtig trist ud. Hugh? Åh nej. Det ser ikke så godt ud, det her. Føllet er gået i chok igen. Det var ikke en infektion. Så er vi igen på bar bund og har snart ikke mere tid. Og hvis det ikke er en infektion, så kunne det være en nervegift. Måske har moderen spist en giftig plante, som ikke var kraftig nok til at gøre hende syg, men som fremkaldte de symptomer i føllet, da giften blev overført gennem moderens mælk. Jeg kunne virkelig godt bruge din hjælp til at bekræfte min diagnose. Rid tilbage til det sted, hvor vi fandt føllet, og gennemsøg området for planter, der skiller sig ud. Det vil sandsynligvis være en form for natskygge. Kan du gøre det for mig? Godt. I mellemtiden vil jeg ringe rundt og se, om jeg kan få en ekspert herud for at bekræfte min teori. Patienten overlever ikke endnu en forkert diagnose. Held og lykke, Kaja. Åh gud, nej, ikke giftig mælk. Det dur ikke. Jamen, der var simpelthen den... Jeg tror, det der det er en natskygge.
som den sikkert er kommet til at spise. Lad os lige se. Har vi den på os? Mistænkelig blomst. Okay. Okay, Hugh, vi har den her blomst. Du har fundet noget godt. Du kommer lige ret i tid. Min ekspert bør snart være her. Bedste følg. Nødsituation. Skovriderne kommer. Tak, fordi du kommer så hurtigt, skovrider Violet. Du skal takke Kima for, at vi kom så hurtigt. Hvordan kan jeg hjælpe? Javel, lad mig se blomsten. Din fornemmelse var god nok. De lokale kender denne blomst fra Jasper Ukrudt. Den plejer kun at vokse i de tørre områder, som Golden Hills Valley. Hvis den har spredt sig til South Hoop, så må vi prøve at få den fjernet, før de dækker det hele til. Jeg har læst om din dyrlæge range. Det er en herlig idé. Jorvik har brug for sådan et sted. Hvis der er noget, skovriderne kan gøre, så må du endelig sige til. Er vi færdige her? Alonso har lige kontaktet os. Bigfoot er blevet set i Brombergkløften. Jeg skal lige tale med hende. Så jeg må hellere tage med. Tak for den tjeneste, du har ydet for dit land, Major Shepard. I lige måde, og bare kald mig Hugh. Hvad så nu? Hugh. Så vi har vores diagnose, og kan begynde at behandle vores patient. Men det føles mærkeligt at kalde ham patienten eller følget. Vi bare giver ham et navn. En smuk dreng, omrumplet af en giftig plante. Selvfølgelig, han skal hedde Balder. Jeg har opdateret opgavetavlen med nye handlinger. Der går et par dage, før lille Balder kan blive sluppet fri. Så husk at komme igen hver dag. Vi ændrer på hans rutine efterhånden, så man får det bedre. Okay, lad os komme i gang. Modgift. Sådan. Kan vi give Balder hans modgift? Sådan der. Vi giver lige lidt modgift der. Sådan. Se, hvor gode vi er. Så, Max. Jeg tror altså, at vi kan få fikset det lille stakkels føl. I hvert fald nu, når vi ved, hvad diagnosen er. Vi skal lige hjælpe med at tage følets temperatur en gang. Sådan der. Nå, hvor den så. Jeg tænker bare lige, at jeg klarer resten, og så vender jeg tilbage. Følget er stadig sygt og har brug for pleje. Du har passet den hest i så mange dage. 3. Jeg tror, du skal passe den i så mange dage nu. 4 dage nu. Okay, jamen det er altså en længere mission, det her. Ikke nok med at have hjulpet dyrlæge Hugh, så har jeg altså også hjulpet dyrlægen i Silverglade med nogle pindsvin, der var herovre. Jeg tror endelig, vi har fået styr på dem, og derfor skal vi altså lige tilbage og se, hvad vi har fået ud af det. Dyrlægen står herhen. Hvad hedder hun egentlig? Hun er bare dyrlæge. Hun hedder bare dyrlæge. Ja, ja. Den er til dig. En bluse til en ægte dyreelsker. Det er min yndlingsbluse, men jeg vil have, at du skal have den. Jeg håber, du kan lide den. Tak. Så det har vi simpelthen fået. Hvor er den hen? En tanktop. Yes. I love pets. Sådan. Så er vi altså bare nogle heldige nogen. Nå, men vi har da klaret en masse missioner. Nu begynder vi at få nogle flere i Moorland, og vi har altså også fået nogle flere henne i Jarlaheim, hvilket kun kan være lækkert. Så vi skal snakke en hel del med de der bobcats-tøser, hvilket jeg egentlig har glædet mig til, selvom de virker rimelig snobbet. Men det er okay. Vi er kommet i level, vi har fået opgaver i Valedale, og det hele er bare super lækkert. Så jeg håber, at I har nyt at se med. Jeg håber som sagt, at I vil gå ned og subscribe, så I kan få en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op. Så må I ellers have det rigtig, rigtig godt. Hej!